Efter lang tids tøven, så ser det endelig nu til, at der kommer skred i forsøgene med medicinsk cannabis og kaldet hash i Danmark. Det har taget rigtig lang tid, og det er noget, der har været efterspurgt af rigtig mange rigtig syge mennesker. Men nu ser det altså ud til at ske noget, og det er rigtig positivt. Vi har store forventninger til det, og det bliver meget nemmere for lægerne at udskrive det. Og jeg håber, der kommer rigtig gode erfaringer ud af det her, fordi man kan jo se i andre lande, at det har virkelig hjulpet rigtig syge mennesker. Så jeg ønsker rigtig meget held og lykke til forsøget.